Først kom de illustrerede klassikere, store udødelige litterære værker, gjort om i let fordøjelige tegneserier. Nu kommer illustrerede nyklassikere. Jævnligt overhaler jeg med min kollega den samme røde Ferrari. Det sker som regel lidt før Brønderslev. Bilens fører har altid travlt med at rette på sit store lyse hår, tale i mobil, eller sidde glad og synge med på morgens hit i radioen. Men hvem er hun? Hvad hører hun? Hvor kommer hun fra? Og hvor skal hun hen? Uværligt går tankerne på flugt. Jeg forestiller mig, at hun er sidst i 20'erne. Hun er ugift og har et langt lyst hår. Ja. Jeg har absolut intet at have mine antagelser i. Men hendes jævnlige tilstedeværelse i min daglige morgenrutine, både piger og opfordrer til at fantasere. Der er kun én ting at gøre, og det er at sætte et skilt i bagruden. Nu kender vi hinanden. Jeg giver kaffe på næste resteplads. Fortsættelse følger. Det tilbud vil vi godt have igen. Så det var i hvert fald cementeret.